Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal jeg vise, hvordan jeg indretter mit hamsterspur Luca. Jeg har lige mit hamster nede i den her kasse, sorte kasse. Men jeg vil begynde at tage ting nu. Og så vil jeg tage grønkål ud af dem her. De må nemlig gerne få grønkål, og den er mor og min sover der sammen. Og så har jeg sådan en vand. Det har alle hamsterne. Det er lidt ligesom en kanin drikker, der er bare mindre. Vi har også en til en kanin. Fordi at den vi købte den hos, havde også en til en kanin. Og så har vi sådan en. Den her tilvanddumpen. Vi har selv har lavet. Og så har vi to sandbad, og jeg har tænkt mig at bare at lave et sandbad til dem. Fordi det er. Så behøver vi ikke at rode så meget på begge sandbad. Ja, et der gul, et der blåt. Der er stadig en lille knuller i. Og så sådan noget her. Knuller. Og så har hun så sådan et her jul. Det har alle hamster nok. Ja. Og så har den et hus. Det har alle. Og så skal vi lige have alt det her ud. Det vil ikke den. Mor, har du set, hvor mange lorte Luca har lagt? Jeg prøver lige at få det her ud. Ja. Hvad er det? Nej, jeg laver en video om, at jeg viser, hvordan jeg indfører en lille spud. Jeg samler lige alle mulige gruppeer herop. Så ja, men nu tabte jeg lige noget halsen. Men den er faktisk at spise noget kære, og jeg kan lige vise det. Må jeg gerne se det her? Ja, ja. Bare tage den. Det her. Og her kan vi se en lille. Den der. Den er hernede. Hvis I kunne se ham, kommer I til at se ham. Så alle de her godbidder, at de nok ikke alle jeg samler op, men jeg har nu nogen af dem op. Hvorfor? Han har lavet en hummel derinde. Ja. Og han har også lavet huler derinde. Hvor er det samlet maden op? Hvad med det her lille der skål? Nå, det kan du bare smide ud. Der kan vi her lige. Jeg kan lige blive væk.
Det kan vi nemlig da lige at pusse. Vi skal jo også slippe. Det er jo fred. Nu ligger jeg bare lidt på mig. Ej, du spiser lige